Hvad så, YouTube? Vi Killing me spiller... some badges. Hold nu kæft. Vi spiller Aram... Arms? Hvor tror det hedder? Åh. Hvad holder jeg lige på? Jeg er terrorister. Men det kaldes også Gun Game i Counter-Strike Global Offensive. Eller, det kaldes Gun Game i... Counter-Strike Source i hvert fald. Og i Counter-Strike Global Offensive, der kaldes det Arms. Men det er faktisk lige lidt svært, den her bane her. Faktisk mega smidt. Jeg har alligevel ikke noget at miste. No. Au, der var kraften over langt ned. Fuck. Det er sgu ikke lige den bedste til dig. Det giver dig så meget godt i den næste bane, eller forrige bane. Jeg har stadig ikke dræbt nogen. Giver headshot. Tror jeg. Au. Øv. Vi skal bare lige... Fuck, man. To mod en, det er bare ikke fair. Okay, jeg har dræbt 2 og død 11. Ikke den bedste score i hvert fald, men det er jo også bare normal gun game, så... Så efter en runde her, der tager vi... Au. Der tager vi en normal bane. Tænker jeg, vi skal prøve. Det er ikke lige så slemt som den her. Wow. Han fløj ned. Au. Ligesom ikke se, så er jeg sgu ikke lige den bedste af den slags her. Åh, det ved jeg godt, det var meget dumt det der. Au. Nå, den kan vi holde den der, det havde jeg lige glemt det våben her. Jeg tænker på, at det er sådan et ikke automat våben. Det rammer sgu ikke lige som det bedste våben. Hvis vi lige går op her. Hvor ender vi så henne? Au, det kunne man da bare ikke gøre. Au. Fuck. Den er big, de. Vi taber. Det er som om de hacker der, det sgu. Som om de prøver wallhack. Endelig. Ham der havde sgu ikke lige set. Okay. Au. Skal vi prøve at se ham der på? Det er som om, det er fordi de headshotter hele tiden. Simpelthen, men vi tager sgu en anden bane nu i. Eller, vi spiller normal Counter-Strike Global Offensive. Vi går ind i en dustbane. Så nu skal vi lige have fundet min mus. Så vi... Sorry. Vi er her igen med
Der var lige en meget, meget kort pause, men vi er her med Global Offensive. Igen, bare normal. Helt normalius bagnus. Så det er fedt. Håber jeg dø. Men jeg venter lige på, at det bliver en runde igen. Og der er 13 baner. 12. Og kampen er også næsten lige begyndt. Så skal vi ikke bare trykke F2? Åh, det gør vi sgu. Det har vi så skørt. Men det fede ved sådan nogle håndpistoler er, her kan vi nemlig bruge makro. Men det virker sgu ikke helt så godt, tror jeg sgu egentlig ikke. Når man bruger makro til sådan noget her. Tror jeg ikke. Men så er det bare fordi, det var et mega dårligt våben, jeg valgte der. Den har så også 17 HP tilbage i grunden. Så det kan jo godt være fordi, at jeg bare valgte et skide dårligt våben. Det tror jeg nemlig, det var derfor. Og i den weekend her, der vil der heller ikke komme så meget video op. Simpelthen af den grund, fordi jeg ikke er hjemme. I hvert fald fredag og lørdag. Okay, lørdag kommer jeg hjem igen. Så video, det er der ikke lige det, der kommer så meget af. Men det håber jeg, I kan bære over. Det håber jeg i hvert fald. Og så vil jeg også bare lige sige, at hvis dem, der disliker min video, hører med i hvert fald også. Så hvis jeg disliker dem, så skal I sgu også lige skrive en kommentar, hvorfor. Nu gør jeg det igen. Simpelthen. Fordi at, hvis I disliker, så er det fordi I ikke kan lide dem. Og så skal jeg jo ligesom vide, hvad jeg kan gøre bedre. Så det vil jeg gerne vide, hvis I ikke kan lide det i hvert fald. Så jeg kan gøre det bedre. Okay, godt. Okay, vi kan fint gå den vej her. Tror jeg. Okay, heck. Det måtte være hack. Og så lige hoveddykker. Ja, så er det aimbot, han har vist den her. Det er dansker, der er herinde. God spæk, de kunne. Kaboom. Han dør om der. Det gør han sgu også i den grad. Hvor er bomben af den her oppe? Ej, den er der ingen, der får fat i. Kaboom! Skal vi tage den der, eller hvad? Skal vi det? Nå, jeg har dræbt 0, men assisteret 1. Det er sgu også fint nok. Til mit, eller til mig i hvert fald. Men så skal vi bare se, om der er nogen den vej her igen. Jeg skal lige have lov til at klø mig. Og jeg skulle lige sige, hvis du ikke hjælper med at få mig, så knipper jeg dig kraftedeme bagefter, din forbandede sag. Okay. Kommer der noget? What? Hvorfor det?
Det gik galt, det der. No. Nå. Kick player. Ja, ja. En spiller mindre. Det kan vi alt. Wow. Okay, jeg tror, han har gjort et eller andet, måske. Bare sådan en fornemmelse af her, ja. Jeg ved ikke, du er et uheld. Jeg kommer bare ind igen. Okay. Au. Naller. Okay, jeg er bare mega dårlig til det her på tiden. Men det er også lang tid siden ved at spille, så... Det kommer der også en masse af igen, det her. Regner jeg med. Hvad mindre at spille det fuck op. Åh, oh, ja. Ja, ja, det er... Okay, jeg var en af de første, der stod jo. Så det er jo også lidt snud. Han dør ham dernede. Og det er vores. Wow. Han kan sgu faktisk være rimelig god ham der. Det ligner det i hvert fald til, han kan det. Så. Indkomst for losing. Losing. Og det er den SMG. Ja, så der er næsten lige, der er faktisk delt sig selv ind. Jeg kom til at købe valgkøb. Sut min dude. Vil du ikke bytte din AK for en scout? Nej, faktisk ikke. Jo, kom nu. Scouten er næsten lige så god. Nej. Ha! Den anden er hurtigere til at skyde os. Er vi der fedt langt til at lave? Hvor skal jeg lukke røven? Jeg snakker lige så pænt nu. Ja, jeg sagde ikke, du skulle lukke røven. Jeg sagde godt, du skulle lukke munden. Vi sidder og spiller. Du forstyrrer. Jeg fik en. Du kan da bare bruge sounds. Det hører du mig, ikke? Mhm. Kom nu lige. Kæft, han har en dårlig reaktionstid, ham der, mand. Han dør jo. Han dør jo for sygt. Lol. Det gjorde han så ikke, mand. Han hed 11 HP. Det var så fucking tødt. Hvordan kan man egentlig stemme ind for? Eller hvordan kan man egentlig smide ind ud ved at stemme? Hvor lang tid har du lige spillet det der spil her? Shit, mand, så får jeg lige en våd kat op til mig. Mig? Dårligt tidspunkt, den kommer på. Det var ham, der spurgte mig, nu holdt jeg endelig kæft, så det er ham, der spørger mig, så må jeg da godt svare, må jeg ikke? Det var dig, der startede. Det er okay. Du siger bare escape, og så siger jeg smid spiller ud. Ah, okay. Escape, og så smid spiller ud. Hello. Nej, men jeg er lige begyndt at spille. Jeg fik det her til jul. Jamen, okay. Nå, tak. Et HP tilbage. Ren held. Mhm. First passion. Hallo. Okay. Der kommer også to der. Lol, 1 HP. Ej, hvad der er kun ham? Det skal nok gå skidt. Okay, autosniper. Autonoob. Er det ikke det, man kalder dem? Tak. Ui. Lige en
Ninja, der kommer ind bag ved ham, ikke? Spiller det, Sun Diddy. Kom igen. Skal vi ikke? Nej, vi tager sko ind. Okay, den tager vi sko den der. Det synes jeg simpelthen lige... at den har vi råd til at dø med. Eller hvad? Lad os bare komme med en derfra, så... Fuck, man. Jeg kan bare ikke ramme for en skid. Det skal vi lige have lært. Og så nakker han lidt på åben. Er bagved dig, mand. Anne Marie. Jeg vil faktisk gerne se på ham der. Så kan vi lige holde lidt øje med ham. Han tog også mit våben. Det der er meget sødt af ham, hvis han så også fik mig tilbage igen. Men det tror jeg hverken han gør. Jeg tror sådan, at han beholder det våben der. Helt for sig selv. Det er sådan noget, jeg tror på. Nu går det galt det der. Det går fuldstændig galt, Diddy. Det er ham mod alle andre. Helt alene. Fuck nu af med alle de skide stemmer og Skype og det hele. Godt det der. Godt det lige. Du er sgu dygtig. Du er sgu faktisk ret dygtig. Ui. Knap så godt det lige. Men tak fordi I så med, Josef. Jeg håber, at vi ser med på et andet tidspunkt, så vi ses.